Velkommen til Casa 12's lager her i Italien. Nu vil jeg gerne vise jer, hvad vi har valgt af smukke produkter til vores huse Amore og Del Sole. Vi har valgt nogle samarbejdspartnere, som vi stoler på, for eksempel Ferm Living, Tine K, Housestock, der er nogen vi ved opfylder de krav, vi har til kvalitet og til det udseende. Vi har valgt en stil, der er både noget minimalistisk, nordisk, lyse farver, som bliver kombineret med noget naturmaterialer. Træ, hvor vi også har fundet noget gammelt og autentisk, delvis genbrugstræ, noget rattan, noget bambus. Også i stoffet har vi valgt hør og bomuld for at give det der naturlige varme og charme til det. Vi har fundet nogle super fine gamle ting her på markederne. For eksempel de her terrakottakrukker og nogle af de her store glasflasker, som har været brugt til vin eller olivenolie. Og nu vil jeg vise jer sengene og sofaerne. Kom med. Ind i de her kasser, så er der en sofa, og her kan I se, der er sengene og madrasser stablet. Vi har fundet en samarbejdspartner, som er et værksted, som laver sengene efter vores mål og ønsker omkring stof og udseende. Det er et værksted i Ukraine, og vi er rigtig stolte af, at vi har fået samarbejde med dem og glæder os virkelig meget til at pakke det ud og sætte det på plads og vise det, hvordan det er blevet. Til dyner og puder har vi valgt Flora Danica, som er en super lækker kvalitet i den her dyne, og også til puder, hvor vi har to forskellige hårdheder, en hård og en blød, så der er noget til alle. I badeværelserne kommer vi til at sætte nogle flotte sæber, håndsæber, kropssæbe og shampoo frem fra Meraki, som dufter dejligt. Og nu kom med her til vores spisestel. Har vi valgt det her flotte stel fra Raw, som har igen, det er både nordisk, men også lidt rustikt, som vi synes passer rigtig godt til stilen her. Det er lækkert stentøj, det er tungt, og det er virkelig holdbart. Og isenkram, som vi også har gjort os umage for at vælge nogle gode materialer, nogle gode mærker, der har noget kvalitet, som vi kan stå indenfor. Blandt andet har vi til opbevaring af mad valgt at tage nogle glas i stedet for plastik. Og for eksempel her, den her stempelkande, synes jeg er noget af det, der også står for stilen, hvor det både er med det der stainless stil, noget italiensk, men samtidig et nordisk design, som jeg synes passer rigtig godt til alt det, vi laver i husene. Som for eksempel her. I mange af de italienske og toskanske huse er der meget sort støbejern i lamper, i detaljer, i knager. Og der har vi valgt at gå med en fortolkning af det, så det er noget minimalistisk skandinavisk fortolkning af for eksempel de der sorte detaljer. Jeg glæder mig rigtig meget til at indrette husene og vise jer det endelige resultat. Og fortsætte med de andre huse, der kommer måske ikke til at se helt sådan ud, men helt sikkert er kvaliteten og stilen noget, der kommer til at ligne.